Siger du, vi skal sove? Hvad? Skal vi putte sove? Ja, okay, vi kommer også over nu. Ja, vi skal sove, siger han. Ja, jeg har tæppet. Kom, så læg dig ned her. Sengen er her. Jamen, jeg ved godt, vi vil sove. Okay, så slip. Dygtig. Skal vi også over derovre? Hvad? Ja, og så går vi over. Hvad er det, de laver i fjernsynet, hva'? Hvad er sådan der? Så er du dyb på. Dit fjols. Du er et fjols, men du er dejlig fjols. Ja. Hvad så? Sidder du godt der? Med dyne på os, nå. Ja. Han er sgu fantastisk, det dyr, altså. Sker. I love you. You love me too, I know. Hey, what's that? Ej, der kommer hjørne. Footprint.